Ja, det er det, og det er på vej ud. Spillede sig i dag. Der er brug for os derude. Du kan lade være med at gøre noget, eller du kan sende læge til 1414, så vi kan komme ud og redde liv med Læger Uden Grænser. Livet går sin gang. Nye oplevelser opstår. Det er jeg klar over nu. Derfor er jeg klar til at satse på kærligheden igen. Match Affinity. Lige nu byder vi på 3 dages fri dating. Velkommen. Afgift på alt muligt. Uanset hvad du køber dig, så er der afgift. Afgift er mange gange næsten værre end prisen. Når folk skal sidde i gyngen, så skal de sgu nok få pengehævn fra os. Sådan er det. Du er ved at tage det. Men hvad skal vi gøre? Slut med opkaldsafgifter. Slut med dyre abonnementer. Se, hvor meget du kan spare på telenor.dk. Sodavand med mere frugt, mindre sukker og ingen farve. Latin Mix. 100% fitness med de store stjerner. En festlig fitnessoplevelse. To CD'er med mere end 2 timers Latin Mix er ude nu. Jeg ringer til dig, fordi at jeg har et super godt tilbud. Jeg læser dig avis. Ah, okay. Jamen, det er fordi, vi har... Ja, det er okay. Derfor. De fleste ved, det er vigtigt at forholde sig til sin pension. Men pensionsordninger kan være komplicerede, og måske endda lidt usexede. Det er her, jeg kommer ind i billedet, for jeg kan give det kant. Når du ser mig, så tænker du automatisk på din vilde ungdom og fest og farver. Men hvad hjælper det, at jeg står i det øvelokale, der ikke engang er mit eget, og snakker om pensionsordninger? Jeg er rockmusiker. Jeg kan tælle til 4. Men jeg har ikke forstand på pension. Men det har vi hos PFA. Og vi giver altid en kvalificeret anbefaling, der passer til dig og din virksomhed. Rigtige Velux solafskærmning. Lige nu får du 20% rabat på alle Velux markiser. Læs mere om rabatten, find forhandler eller køb direkte på velux.dk. Nu behøver du ikke længere frygte at købe nye briller. Hos Louis Nielsen får du 0 overraskelser. Vi tilbyder altid briller med 0 udbetaling, 0 renter og 0 gebyr. Så koster 2 par designerbriller til 14,95 under 2 kroner om dagen. Skulle have gået til Louis Nielsen. Åh, det er bare fedt med al den sport, du viser sat Champions League og Superliga er formet igen. Ja, det siger jeg mig i nøje. Nej, men altså stod til dig, så skulle vi sat vel bare vise Sudoku. Det hedder Sudoku. Ja, hold nu, dig. Du starter Champions League. Åh, du er bare skidt ud af en lykkehjul. Det sker bare af, det der. Kan du heller ikke se Viasat? Så ring nu og få en Viasat Plus HD-boks med harddiskoptager og pausesbo-funktion for 0 kroner. Det er næsten ligesom en af dem film med Alfred Hitchcock. Hold nu de kæft og kommenterer den fodboldkamp. Hvad er det, det hedder der, hvor de kaster med bold? Nej. Faxikon, de præsenterer ballonfodbold. Der er mange måder at spille bold på, og nu kan du også deltage i Danmarks længste boldstafet fra Skagen til København.
Tjek Faxe Kondi på Facebook og vær med. Chevrolet Spark er Danmarks mest solgte bil. Spark sikrer dig god benzinøkonomi, ESP, 6 airbags og 5 døre. Alt sammen for kun 85.900. Prøv den populære Spark 1.2 LT med masser af udstyr til under 118.000. Du sparer 20.000. Kom til familiedag den 5. maj fra 11 til 16. Chevrolet. Move forward. Jeg har følt mig som en elefant. Det gav mig et kæmpe skub. Det giver også gejsten til at betale mere. Og så cykler jeg på arbejde. Og man lever fuldstændig normalt, og man kan stadigvæk lave lækker mad. Motivation, motion, kost og slankemiddel. Man får en sejr. Man tør vise sin krop, ikke? I takt med, at vægten falder, så stiger selvværd. Det sagde min mand altså også. At du så godt ud. Sæt skub i dit vægttab. For hver 2 kilo, du selv taber, kan alle hjælpe dig med at tabe endnu et. Spørg efter Ali på apoteket. Nå, hvad laver du? Jeg ser bold. Ja. Fuck, så lige. Ja. Hvad laver I? Så Paradise. Ja. Fuck, gider du lige? Altså, jeg fatter ikke, I ser alle de ting. Gør noget begavet. I er godt klar, at I er slaver af medierne, ikke? I griber remoten, og pludselig... Pludselig er I fanget af et eller andet tilfældigt program, og I og synes, det er helt vildt spændende. Hvad ser du? Og gider du lige? Ja, men you see, kan du se tv i alle rum uden ekstra udstyr. Få de bedste kanaler fra kun 189 om måneden. Bestil nu og få oprettelsen for 0 kroner. You see, mere ud af skærmen. Nu kan du få de Bang & Olufsen-produkter, du drømmer om, og fordele betalingen over 36 måneder. Helt uden renter og helt uden gebyrer. Og det gælder alle produkter, fra musikanlæg til højtalere til tv. Få for eksempel Beovision 10 for kun 834 kroner om måneden. Nilfisk præsenterer Nilfisk højtryksrenser 120 bar metalpumpe og med kørevogn kun 1099 og Patio Plus forbedret design, trykregulering og højdejustering, nye fliser på en halv time kun 349. Se mere og lær hvordan på højtryk nilfisk.dk. Køb udklædning hos Billy Billy. Munk, nonne eller præst, 195. Nøgenkostyme, 295. Klovn, 295. Ko med yver, 295. Robin Hood, 395. Marie Høne, 295. Fangedragt, 195. Pirat, 195. Armykostyme, 295. Køb hos Billy Billy over for Føtex i Aalborg Centrum eller over for Bilka i Aalborg City Syd. I Sverige får du meget mere for pengene. Oplev Göteborg og Liseberg fra 1.778. Bestil på stenaline.dk. Netop nu får du dette eksklusiv højglanskøkkendesign for kun 21.665, alt inklusive. Men du kan også få det her, eller det her, eller det her. Vordingborg Køkkenet. Luksus alle har råd til. Kom og se løverne Tompi og hendes voksne unger i deres nye anlæg i Repark. Giv familien en safarioplevelse i Repark ved Æbeltoft. Kys en delfin. Fra kun 29,98. Fra Aalborg til Florida. Direkte og uden stop. Kom fly.dk. Nørresundby Bank er en ordentlig bank. En bank, der er ærlig og har holdninger. Det vi gør, det gør vi helhjertet. Så når vi siger ja til noget, så kan du roligt springe ud i det. Fordi vi kender dig personligt og ved, hvornår der bør ses til og fra. Vi siger ja til ordentlig rådgivning og nej til uigennemskuelige produkter. Ja til en god forretning, men nej til tvivlsomme projekter. Det er ærlig snak. Det er ikke tilfældigt, når Sundby Bank har de mest tilfredse kunder.
Det vil vi godt fortælle dig mere om. Så kig forbi. Nørresundby Bank. En ordentlig bank. Her er vi klar med lørdagens regionale nyheder fra Nordjylland. God aften. Regeringens morgen...